Hejsa, og velkommen til Coop Gaming. Lige i dag, der spiller jeg noget Counter-Strike. For lige at få en bane, jeg spiller på. Okay, jeg skal nok lige slukke musik. Så er det lige til. Jeg skal nok lige slukke musik. Lige bagover, hvis jeg... Eller at jeg er snottet. Sådan er. Må jeg lige bagover med. Ja, det er det fint nok. Han dør. Ved du hvad, jeg vender lige tilbage. Eller nej, det gør jeg egentlig ikke. Fordi han dør nu. Prøv lige at se ham. Bang. Ja, han dør. Sådan der. Så starter vi. Og jeg har ikke fået nogen intro. Fordi det er det egentlig bare min første video. Og det er jeg stolt af. Sådan gør man. Det er en af mine venner. Fuck! No. Så jeg bedre stå det. Altså det er... Ja. Undskyld, jeg ikke er god til det. Til at B-hoppe. Men jeg prøver det. Altså, det jeg venter på nu, det er en... fuck! Okay, jeg vender lige tilbage, når vi er færdige. Så er jeg tilbage. Ham her, han var kaptajnen. Han ownede lige 6-7 stykker eller sådan noget. Det er så ret. Ja, nu har jeg altid fået 100 HP. Og I må lige undskylde, hvis I synes, det lækker. Må I lige bære over med. Ja, så dræber jeg altså bare mig selv. Jeg orker ikke det. Undskyld, hvis det her lige bliver en kort video. Men det var bare lige... Ja, så jeg kunne starte på noget. Man skal jo starte et sted. Det må jeg lige undskylde, hvis der er noget krasset der. Men... jeg har lige startet op. Ja, jeg er i gang med at lave baggrund. Og så tror jeg også måske godt, der er en af mine venner, så gider at lave en intro til mig. Hvis de har lyst. Det er jeg ikke god til. Det kan jeg ikke finde ud af. Og jeg må så sidde i sig. Fuck. Jeg er lidt træt, må jeg lige bare over med. Men altså, jeg er som sagt stadig lidt træt. Og jeg har lige startet. Så der er egentlig ikke mere. Står. Nej, faktisk. Står. Og det er CSS, jeg spiller. Jeg spiller ikke med nogen. Eller jo, jeg spiller med dem, men jeg kender dem ikke. Der vil nok komme noget i fremtiden, hvor jeg spiller med... Eller det vil der. Der vil nok komme noget. Der vil komme noget i fremtiden, hvor jeg spiller med nogle andre og noget andet. Ja, kan spille 8 spil, tror jeg det er. Ja. Så vil jeg til V. Det betyder, at hvad det hedder... undskyld. At jeg... undskyld meget. Men det betyder, at jeg gerne vil have, at vi skifter bane. Se, der var en til, der skrev det. Men 2 sekunder. Så er jeg tilbage. Og jeg har et Logitech G35 Gamer headset, så nogen der gerne vil vide. Og nogen til at købe det, eller jeg fik det. Det er, at det er det bedste headset, synes jeg, men man kan købe, du kan få på det danske marked, det synes jeg. 20 HP, nej. Altså, det her, det er sådan lidt mærkeligt. Ej, hvad fuck? Det er sådan lidt mærkelig server, synes jeg. Fordi der er nogle mærkelige afstemninger. Og de hænger ikke rigtig sammen. Fordi det her,
her for 2 sekunder siden, lige før jeg startede videoen. Der var en, der sagde, skal vi alle sammen have 1000? Jeg er kaptajn. 1000 HP, og så en kniv. Nå, der er en, der spurgte om, fuck. Nu dør vi. Og hvis I ikke lige kender spillet, så kan I bare lige lægge et link til, eller nej, så kan I bare gå ind på, hvad den hedder, så tog jeg lige ham. Så kan I bare gå ind på Google, eller gå ned i GameStop, jeres lokale GameStop. Undskyld. Og så bare spørge efter CSS, eller bare Counter-Strike Source. Det er i hvert fald det, jeg har spillet nu. Jeg synes, det er et godt spil. Og så har jeg så lige fundet den her bane, men okay. Jeg skal væk herfra, ellers dør jeg. Fuck. Godt. Nu skal jeg bare have smadret den her, fordi så kan de ikke komme over til mig. Og det er rigtig godt, hvis de ikke kan det. Jeg synes det. Fuck, jeg vandt. Hvor nice. Ja. Jeg ved ikke, om det bliver en kort eller en lang video, det her. Men jeg optager lige, så jeg ikke synes mere. Fordi jeg ikke lige fået sat stop ud på. Og min forrige kanal, det var Pep Games. Nej! Jeg hader sådan noget her. Min forrige kanal, det var Pep Games 2012, men ja, den lukkede vi ned. Jeg kan faktisk ikke huske hvorfor. Jeg synes, det var lidt øv. Og det må jeg også lige undskylde. Nu fucker min mus lige op. Må jeg lige styre. Jeg hader sådan noget. Jeg dør. Jeg vil ikke tage stok. Undskyld. Ja, lad os bare. Det var tæt på alligevel. Ja, det er skolen. Ja, det er sådan en skole i B-hop. Fuck. Og jeg kan egentlig også lige lægge link til deres hjemmeside, hvis, fordi så står alle deres IP'er hvis inde på. Det her det er jeg er joker, men det her det er minigames, jeg er inde på. Det står vist alle sammen derinde og sådan noget. Ja, der kan du købe skins og alt sådan noget, og så får du penge inde i selve spillet. Changed. Så jeg fik jeg hernede i. Der hernede i hjørnet, hvor jeg lige går ind i. Der kan man se, at jeg lige fik 15. Undskyld. Og her har jeg så 9.070. Ja. Så jeg kan egentlig tænde på musik. Kommer lige lidt musik. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg spørger den er god. When I was a young boy, my father took me into the city to see a marching band. He said, son, when you grow up, would you be the savior of the broken, the beaten and the damned? Okay. Ved du hvad, jeg tror lige at skrue ned, hvis jeg kan det.
Nej, kan jeg ikke det? When I was a young boy, my father took me into the city Nej, det kan jeg to ikke. see a Nej. marching band. Så må jeg bare He lige høre said, det. son, when you grow up, would you be the savior of the broken, the beaten Nå, and the damned? Nå, så synger He måske. said, will you defeat them, your demons, and all the non-believers, the plans that they have made? Because one day I'll leave you a phantom to lead you in the summer to join the Black Parade. Sometimes I get the feeling she's watching over me, and other times I feel like I should go. Went through it all, the rise and fall, the bodies in the streets. And when you're gone, we want you all to know we'll carry on, we'll carry on. And though we are still gone, believe me, your memory will carry on, you'll carry on. Kommer om 2 sekunder, jeg stopper lige. Det er lidt dårligt. Så, 2 sekunder. Så er vi tilbage. Jeg har fået sat noget... fuck! Fuck, hvor er det dårligt gjort. Jeg hader dig. Sindssygt. Nå. Jeg har fået sat lidt andet musik på. Her. Vi har skiftet bane også. Bang. Ja, det var fordi min mus, den lige fuckede. Jeg har en trådløs mus hjemme. Jeg har en trådløs mus. Derfor skal den jo have batterier. Fuck, hvor er det godt gjort. Nu skyder den bare lige ud. Jeg havde kun en Glock. Nej, jo. Ja, okay. Ej, han sidder og camper, fuckeren. Men, ja. Det er min første video. Ja. Og der er faktisk ikke så meget at fortælle om. Jeg tror, jeg er oppe. Jeg tror, den er lidt for lang, den her. Men, hej.